branchen, i forhold til parforholdet, i forhold til familie, børn, og helt op til dagen, helt op til dagen, til dagen. Jeg kan fortælle dig, at hvis du kan lide biologi, så... Jeg skal til dig. Okay. Jeg skriver her. Julen. I 11 her. Er det godt, han siger, ikke skal stå og skrive det op? K-J-E-L-D. Det er den, jeg ønsker mig i julegaver, så hvis I kan få 20 jobs til også underskrivelse. Sådan. Kære Maria, med kærlig hilsen. Hvis du kærlighed en god læser. Så lige fordi vi måtte forestille dig. Og held og lykke med det. Det må jeg lige nok betale. Altså, jeg har ikke noget for at tænke, men det er bare ikke min. Når vi ses en anden gang, og jeg mener det, du bliver ikke skuffet. For jeg har ikke forstand på bøger. Jeg kommer vi op på stemmen til Langeland? Ja, jamen det er i orden, men jeg har ikke forstand på at skrive eller noget. Jeg kan fortælle, og Maja Juni, som hun hedder, og det gør hun, har skrevet bogen. Og vi har været et helt år undervejs om at lave den her, for at få det helt ned, for at få det rigtigt ned. Så jeg kan fortælle dig en ting. Du er begge skuffet. Ej, det er rigtig godt. Jeg glæder mig. Det er jeg glad for. Godt. Hej, og i lige måde. Jeg vil bare gerne sige goddag. Hej. Jeg vil ikke godt være sådan, at jeg stiller dig, så tager jeg lidt billede af dig. Ej, hvor bliver det bare godt. Sikkert mening, Sofie. Tak skal du have. Er det ikke en gave med hjem? Det er ikke en gave for mig, vil jeg sige. Men det er ikke en gave med hjem. Kan du lide biografier? Ja, det gør jeg virkelig godt. Jeg vil sige, den her biografi. Det er jeg, for jeg har også læst nogle stykker. Ser også op til det her. Man vil jo bare lige vide, hvordan det var ledet. Det ved man nemlig. Den her, det er jo fantastisk. Det er jo helt livshistorie. Op til i dag. Og min. Og det er spændende. Det er spændende. Det er ikke... Kan man sige noget, du fortryder? Du skal være sælger. Det er der. Ej, jeg tror nok, jeg skal have det. Jamen, det skal du da. Ja, det den koster. Tag den med hjem. Den koster 200... Hvad var det? 49? 249. Ja. 249. Det er sgu en god biografi, og det er en god gave. Lige pakke ind, og så ligger det. Eller mandelgave. Mandelgave. Tak. Jamen, det er rigtigt. Jamen, prøv at dig. Den vil ikke skuffe nogen. Nej, det tror jeg heller ikke. Vi får lige sådan, at vi har tænkt på noget. Nej, du gør ikke. Så går over, fordi du ikke vil. Det er en god biografi. Kom og køb. Jeg kan fortælle, at den er god. De kommer ikke til at fortryde.